Og det gjorde han. Jans tid blev 23,23. 23,23, og dermed ligger Jan nummer 1 i denne trækkeøvelse. Så det bliver spændende at se, hvad den næste tid bliver. Den var bedre. Den hedder 22,53. 22,53 til René Winkwitz fra Holbæk. Flemming blev jo nummer 2 ved verdens stærkeste mand 1997. Så det må vi jo sige er noget af en præstation. Flemming Kukke Rasmussen fra Silkeborg. Det er spændende at se. Klar til den sidste deltager i trækkeøvelsen. Værsgo til Martin Larsen. Og så under de 22,13. 22,13. Skal det lykkes for Martin? Du får straks at se. Få den sammenlignede tiderne, det er sådan, at vi har taget flere tider, så vi er sikre på at få den rigtige. Og Martins tid blev 25,07. 25,07. Jeg kan lige oplyse jer, at det er ikke så lidt, drengene render med her. Lastbilen den vejer ikke mindre end 12 ton og er fyldt med paller. Som sagt 12 tons. Men i hvert fald dagens bedste tid til Flemming Buffy Rasmussen. En lastbiltræk, og tiden hed 22,13. Buffy Rasmussen. Så hvis vi kan få ham herud og modtage sin disciplinpræmie. Aktiv Fitness har fået en fin bod hernede bagved, hvor han sælger sine produkter. Men her er det i hvert fald Flemming, som modtager den første disciplinpræmie. Tillykke til Flemming. Yes, og vi er ved at være klar til næste disciplin, som I sikkert kan se er træstammeløft. Og udgangsvægten er 120 kilo. Den første deltager er Frank Jørgensen her fra København. Værsgo til Frank. Og efter Frank er det Søren, som bidsker sig klar.
fik godkendt de 120 kilo. Næste deltager Søren Willumsen. Godkendt 120 kilo til Søren. Jeg skal lige fortælle jer, at dem, der har lyst til lidt at spise eller lidt at drikke, så foregår det hernede bagved. Og toiletterne er over i den anden side, så man kan sagtens blive forplejet. I hvert fald Jan Andersen på de 120 kilo. Sådan. Godkendt til Jan. Så er det René, og efter René skal Flemming gøre sig klar. Sådan. Han er med en vits på de 120 kilo. Det er ingen problemer for René. Godkendt. Danmarks stærkeste mand. 95, 96, 97. Lad os se, om det bliver 98 også. Der er en problem. Godkendt. 120. Det var så godt. Næste deltager er Martin Larsen. Efter Martin skal Torben gøre sig klar. Martin Leo, Sjællands stærkeste mand, 1900.